Velkommen til alle sammen. Velkommen til SPRINGBOARD. Vi kører den her session både på Zoom-platformen og på Brilla-platformen. Velkommen til jer på Zoom. Vi laver en introduktion lige om lidt, og velkommen til jer på Brilla, som ser med som gæster. Jeg vil lige give lidt praktisk information i forhold til vores forløb, og også lige lidt omkring Connect Danmark. Vi har ca. 175 SPRINGBOARD som året, hvor det her det er et af dem, og hvor vi har 600 medlemmer, som hjælper ca. 200 virksomheder med strategisk forretningsudvikling. Og tak fordi I møder op i dag her på Zoom-panelet og hjælper i dag. Det er nødvendigt, for at vi kan hjælpe så mange virksomheder hvert år, så det er vi taknemmelige for. Paneldeltagerne har på forhånd modtaget uddybende materiale fra virksomheden, som skal have sparring og har mulighed for at sætte sig ind i virksomheden og de strategiske udfordringer, som de står overfor, og som de faktisk gerne vil have sparring på. Det bliver sendt ud cirka en uge før SPRINGBOARD'et, så panelet kan forberede sig. Vi har Martin Krav med fra Dymark i dag, som er virksomheden. Også velkommen til dig, Martin. Du er på om lidt og gennemgår en præsentation af virksomheden, som er til både til panelet og til alle gæsterne, der er med i dag. Sådan lige praktisk, når vi går i gang med diskussionen om lidt, så er der en funktion i Zoom, der hedder Raise Hand. Måske kender I den, og det er ligesom for at få muligheden for at byde ind. Vi kan også godt se, om det fungerer uden, men muligheden er der for at klikke Raise Hand der, den kan jeg følge med i, så vi kan se, hvem der gerne vil byde ind. Jeg tænker, at vi starter med en præsentationsrunde, så vi kan se, hvem der er med i dag her i panelet. Og hvis jeg nu starter med Per Fransen først. Så hvis du gider at præsentere dig selv, Per. Det vil jeg meget gerne. Ja, jeg hedder Per, jeg arbejder i EU, hvor jeg arbejder med salg og forretningsudvikling. Jeg er wingman til revisorerne i forhold til at skabe lead til nye spændende opgaver og kunder. Så arbejder jeg med forretningsudvikling, forstået på den måde, at jeg hjælper virksomheder med sådan sparring omkring deres strategi og deres fremadrettede fokus. Jeg arbejder lidt med at hjælpe med at sætte struktur på, når man enten skal have kapital ind i en virksomhed, eller skal have solgt sin virksomhed. Derudover er jeg ordnet ansvarlig for startup-kategorien i Entrepreneur of the Year i Danmark, og former den konkurrence. Jeg har været medlem af Connect i 20 år, og har synes det har været super spændende. I alle 20 år. Jeg havde fornøjelsen af at holde det første SPRINGBOARD i Vestdanmark tilbage i 2000. Jeg har siddet med i hovedbestyrelsen i Connect Danmark, og ja, jeg har ansvaret for EU's samarbejde med Connect Danmark. Tak, Per. Det var sådan set også derfor, jeg begyndte med dig, fordi du har prøvet det her en del gange før, og det er virkelig stærkt at have været med 20 år i det her forum. Det er flot. Tak for det. Niels Sno, vil du præsentere dig selv? Ja, jeg sidder som VP og CCO fra West Ship Supply i Nordjylland, og vi er en international virksomhed, der leverer proviantering til skibe i hele verden, både mad og diverse tekniske varer som arbejdstøj og værktøj osv. Og vi er ca. 1600 mennesker globalt, og jeg har sådan det overordnede kommercielle ansvar har været i virksomheden de sidste 16 år, og har dels også været på et tidspunkt divisionsdirektør for et af vores datterselskaber, og har siddet med ledelsen for et internationalt selskab. Så har også en del ind på organisationsdelen også, og selvfølgelig det kommercielle afsæt. Jeg tror sådan, det er lige kort. Tak, Niels. Christian Sønderby. Ja, tak. Jeg har 20 års erfaring med produktion og salg i Asien. Eller de sidste 15 år har jeg været selvstændig. Jeg har en virksomhed, lokeret i Xiamen, Kina, hvor vi producerer butiksinventar, primært mannekinger, og derudover også har forskellige projekter i sådan projektdel af forretningen. Jeg har selv boet i Asien i cirka også 15 år, og er nu tilbage bosat i Danmark, men har stadigvæk virksomheden derude. Super, tak for det, Christian. Kim? Så er jeg her. Hej. Jeg har for 5 år siden startet min egen konsulentvirksomhed, eller så har jeg en små 25 års erfaring med salg, stort set i hele verden, især i Mexico og Kina.
Og jeg arbejder i dag som konsulent med dels rekruttering og dels forretningsudvikling, især med fokus på salgsudvikling i virksomheder i stort set hele verden. Og så har jeg fået fornøjelsen i år at træde ind i bestyrelsen for Connect Danmark som bestyrelsesformand. Så der er også en del at lave der. Så jeg sætter stort pris på, når jeg får mulighed for at være med til SPRINGBOARD fortsat. Tak for det, og tak fordi du gider at træde til bestyrelsen, Kim. Vi har brug for kræfter der. Selvfølgelig. Og jeg vil. Leif Flokgaard. Ja. Og jeg kan forstå, at jeg er nok en af de nye ankomne. Jeg har været med i Connect Danmark i en 4-5 måneder efterhånden. Men har en professionel karriere fra Danfoss bag mig. Jeg stoppede for cirka 6 uger siden efter en periode for næsten 40 år i mange forskellige typer af jobs i mange forskellige locations af verden. Så cirka halvdelen af min tid hos Danfoss har jeg været udenlands, boet udenlands og arbejdet udenlands. Så jeg har primær erfaring inden for salg marketing, forretningsudvikling, international forretningsudvikling, men absolut også i supply chain og en lille smule også ind i sourcing. Godt, du er med, Leif. Det er styrken i Connect, det er simpelthen, når man ser det her panel og sammensætter alle jeres erfaringer, så er det rent faktisk, at vi kan give virksomhederne sparringen. Og Martin, jeg glæder mig til, at du nu kommer på om lidt og fortæller om Dymark. Du har 10 minutter til at præsentere. Prøv at se, om du kan holde dig inden for tiden. Jeg skal nok hjælpe dig, når du nærmer dig. Og vi lader være med at afbryde dig, mens du fortæller om Dymark og den strategi, I har på dagen. Vi har jo på dagsordenen dag, at der er to emner. Der er dels jeres sourcing-strategi, og der er dels jeres kundesegmentering. Og her er vi i hvert fald internationale, I er repræsenteret over hele verden. Så jeg glæder mig til diskussionen bagefter. Men Martin, værsgo, du har 10 minutter til at præsentere, og du skal lave en share screen på din PC. Jo, tak Kim, og god eftermiddag til jer i panelet, og god eftermiddag til jer derhjemme. Jeg glæder mig til at præsentere Dymark for jer. En spændende virksomhed, som vi har drevet i plus 20 år nu. Jeg deler skærmen her, så I kan se den ved jer selv. Jeg skal lige se, om den overhovedet vil videre her. Den tyder, som om den er frosset fast. Jeg kan se, jeg kan se, at din mus bevæger sig også. Jeg synes, så der er hul. Du kan se, min mus bevæger sig. Der er dernede. Yes. Nu kører vi. Som sagt, god eftermiddag alle sammen, og tak fordi jeg må få lov at komme her og præsentere Dymarks virksomhed, men også præsentere nogle af de problemstillinger og strategiske udfordringer, vi sidder med i vores dagligdag. Dymark er en international sourcing virksomhed, som arbejder inden for boligtilbehør og boliginteriør. Vi er en virksomhed lokeret i Odense i Danmark, men har kontorer i princippet over hele verden. Salgskontor primært rettet mod Nordamerika, i USA, i Europa, og så har vi salgskontor i Kina også. Rigtig meget af vores sourcing foregår i Sydøstasien i dag, hvor vi også har kontor blandt andet i Xiamen i Kina, også i Indien, i Vietnam, og så kører vi vores internationale sourcing for Danmark, og har et sourcingkontor i Mexico lige så. Bare lige kort for at forklare med en visuel tekst, hvad Dymark er, så kører der lige her en kort video, som jeg alle sammen lige får glæde af. Vi kører her. Kort om Dymark, som I nok kunne se, jamen det handler meget omkring, at vi gerne vil skabe unikke produkter inden for det her segment, vi kalder Home & Garden.
Det der er det unikke ved Diamond, og det som er en af vores konkurrencemæssige fordele, det er blandt andet vores dybe sourcing-kendskab, det vil sige dybden i de produkter, vi arbejder med til daglig, og som vi bringer til live til vores kunder rundt omkring i verden. De kunder, vi arbejder med, er store detailvirksomheder, store gardnerier rundt omkring i verden, forskellige grossister rundt omkring i verden også, men alt sammen med udgangspunkt oftest i boligtilbehør. Noget af det, som gør os unik, det er vores kostumatiserede og tilpassede IT-systemer. Vi har en stærk IT-struktur bygget op omkring hele virksomheden, og det er det, der gør, at vi blandt andet formår at source i så mange forskellige lande, fordi vi kan drive rigtig meget trafik ind på vores platform. Den vil jeg fortælle lidt mere om lige om 2 sekunder. En anden fordel ved Dymark, det er blandt andet den måde, vi driver vores salg på, som altid er drevet af kundens ønske. Så det vil sige, at vi ikke er lagerførende, vi har ikke kataloger, hvor vi sælger ud fra. Det er på baggrund af kundens ønske, hvor vi er inde dybt og source på baggrund af behov, konkurrencedygtige priser, hele logistikdelen omkring det produkt, som skal bringes et eller andet sted hen i verden. Det næste, jeg vil fortælle lidt om, jamen det er lidt omkring vores platformsløsning og vores værdikæde. Vi kan rigtig godt lide at bruge termet sourcing made simple, og det er fordi, vi har taget al den kompleksitet, der opstår i sourcing, og smidt ind i vores egen platform, vi har udviklet, som hedder Dymark Global Sourcing. Og inde i den her sourcing-platform, der har vi de forskellige processer, der foregår ind i sourcing, og det er alt fra kvalitetskontrol til quotation til logistikdelen, alle de projekter, som den enkelte kunde nu sidder med. Det skaber et rigtig godt overblik, det skaber et rigtig godt netværk for den kunde, der sidder derude. Især fordi der er noget så vigtigt i dag som compliance, som er noget, man bare skal kunne leve op til. Det er ikke noget, der er forgivet længere. Du skal være dygtig på din CSR-politik og være sikker på, at du har styr på din supply chain generelt set. Men den her platform, det var noget, vi lancerede sidste år, og den udvikler sig hele tiden, og på sigt, så er det meningen med vores Dymark Global Sourcing platform, at vi skal ud og rive fat i endnu flere spændende kunder, som rigtig gerne vil bruge vores platform til at løse deres fremtidige sourcing behov. Så lidt omkring, jamen, hvad er det for noget, vi i Dymark går og diskuterer i forhold til vores strategiske planer? Jamen, en af delene, det handler omkring, at vi gerne vil være mere divers i vores sourcing. Vi vil gerne have en bredere sourcing palette. Og i Dymark, der er det sådan, jamen, der er det salget, der driver sourcing. Det betyder, at vi altid har kunden med i hånden, når vi er ude og finde nye sourcing-markeder og nye sourcing-produkter. Det store spørgsmål er så, jamen, skal vi vælge en centraliseret måde at styre vores sourcing på, altså hvor vi styrer det fra få kontorer, oftest fra måske vores hovedkontor i Danmark eller i USA, eller skal vi simpelthen have flere boots on the ground, altså have åbnet flere kontorer rundt omkring i sourcing-områderne. Vi har gjort det til en must-win battle i Dymark, at vi skal have en mere divers sourcing. Det er både på grund af, at der er noget storpolitik i øjeblikket rundt omkring i verden, hvor vi skal være sikre på, at vi har som minimum 2 sourcing-områder per produktmateriale, vi arbejder med. Fra Dymarks synspunkt, så har vi gode erfaringer med at åbne egne kontorer rundt omkring, og det er også det, vi heller imod, at vi egentlig gerne vil være lokale, vi vil gerne åbne vores eget kontor, fordi vi mener, så er vi mere transparente, vi mener, vi er tættere på beslutningsprocessen ude ved fabrikkerne, og vi tror på, at så kan vi være skarpere i den værdi, vi bringer til vores kunder. Men samtidig med, hvis vi skal være så lokale, og vi skal være så repræsenteret derude, jamen så er der også et prisspørgsmål, og der er også et turnaround-spørgsmål i forhold til speed og tid. Fordi at det kræver nogle flere ressourcer at åbne op lokalt, det kræver nogle flere investeringer, og hvis vi måler det op mod, hvad kan man sige, det enkelte produkts enhedspris, jamen så ligger der ret mange omkostninger forbundet ved det setup. Men når vi så samtidig med kigger på, jamen hvis vi snakker om alt det, en kunde skal bruge, i forhold til alle de services og de ressourcer, der er forbundet med det. Og det er alt fra, at kundens idé kommer til live, til hele sourcing-setupet, til kvalitetskontrollen, til logistikken, finansiering, hvad der nu ellers måtte være vigtigt. Så ved vi, så er vi de mest konkurrencedygtige i markedet. Men hvad skal vi vælge? Skal vi gå den ene vej, eller skal vi gå den anden vej, eller kan det være en kombinationsløsning? Det er nogle af de ting, vi går og pusler lidt med i vores dagligdag strategisk, men vi er heller klart mod, at vi måske skulle have
flere boots on the ground, fordi det er der, vi er dygtige. Den næste del, den kommer så til vores valg af sourcing-strategi. Har det så en påvirkning på vores fremtidige kunder? Fordi i dag, som jeg fortalte tidligere, der arbejder vi meget med retailers, med wholesalers og med gartnerier rundt omkring i verden. Men på de senere år er der kommet nogle nye kundeskemindre til, hvor vi i dag er inde at teste forskellige OEM-virksomheder, forskellige brands, endda noget e-commerce, som er utroligt interessant for os. Men har vores sourcing-strategi, sætter det nogle begrænsninger i forhold til de kunder, vi skal arbejde med? Og skal vi arbejde med kunder på baggrund af, om de matcher det, vi kan bringe? Eller skal vi i stedet gå dybt og sige, så fokuserer vi kun på en eller to kundesegmenter, og så bliver vi endnu dybere der? Der står vi også lige nu med en utrolig spændende skillevej, hvor vi siger, jamen skal vi gøre mere på én gang, fordi vi egentlig har mulighederne og ressourcerne til det, eller skal vi faktisk vælge at sige, okay, så går vi lidt dybere og lidt mere snævert, og så går det måske ikke lige så stærkt. Så det er nogle af de ting, som vi i Danmark godt vil have i panelet i dag diskutere, og noget af det, som vi ser frem til at arbejde med i fremtiden. Det var det, jeg havde for den her præsentation. Tak, Martin. Det var kort og præcist og inden for tidsrammen. Tak for det. Man kan sige, i forhold til publikum, så igen vil lige understrege, at panelsagerne har modtaget uddybende materiale fra dig, og har dermed haft mulighed for at sætte sig ind i de spørgsmål og de områder, som du nu beder os om at forholde os til. Det er ikke alene på baggrund af den her præsentation. Vi vil normalt have lige en kort gennemgang af præsentationen, den springer vi over i dag. Jeg vil hellere gå direkte til spørgsmål, så vi skal lige bede paneldeltagerne om at slå deres mic på igen. Der kan være spørgsmål til det materiale, som vi har modtaget på forhånd, og der kan være spørgsmål til det, Martin har sagt i dag, så I er velkommen til at stille spørgsmål. Nu vi tager en runde fra jer alle sammen. Er der nogle spørgsmål til Martin? Jeg kunne godt tænke mig, Martin. Værsgod, Per. Har I udarbejdet en... Nu er der det udfald på Per. Vi venter lige på, at Per kommer ind igen. Christian, du har også et spørgsmål. Ja, møder I krav fra jeres kunder om, at deres sourcing skal være nær ved dem? Eksempelvis Nordamerika, at de vil mere source, kan man sige, Mexico, Mellemamerika, altså nord af det amerikanske kontinent, kontra og hente ting ind fra Asien? Ja, det gør vi især. Det er klart, at pris er stadigvæk så vigtig en faktor med de typer produkter, vi arbejder med. Så det er stadigvæk, hvad kan man sige, det bærende element. Men lige så snart et andet produktionsland er lige så konkurrencedygtigt inden for en given produktkategori, så vil der i stor grad, især for det nordamerikanske marked, komme et skub mod hen, at de bliver noget andet. Og det er også derfor, vi blandt andet sidste år åbnede vores mexicanske kontor, netop fordi vi gerne ville sikre, at vi var divers i vores sourcing, men også havde en mere lokal produktion tilpasset det marked, vi gerne vil være på. Yes, tak Martin. Kim, du havde et spørgsmål. Ja, du nævner one-stop-shop som værende noget, I har meget succes med, og især når I har folk på landjorden derude. Og så samtidig er det, I er gode til, det er at holde den samlede omkostning nede. Har I kigget på business-casen, hvis vi åbner et nyt kontor, hvor lang tid går der så, før der er break-even, og hvornår er vi fully up to speed? Ja, tak for spørgsmålet, Kim. Egentlig rigtig, rigtig konkret. Der går cirka 2 år, før vi ved, at der er 100% return of investment. Igen, lidt variation på markedet, men 2 år cirka. Yes, Niels Lund. Det ser ud for mig, som om I har valgt at segmentere jeres kunder baseret på type. Har I diskuteret, om man kunne gøre det på needs i stedet for i jeres industri? Der kan godt være forskellige retailer, der har forskellige needs. Det ved jeg ikke, hvordan... Vi har i Danmark sat det sådan op, at vi gerne vil matchmake med de kunder, som har et behov, som vi kan leve op til. Så det er rigtig meget for baggrund af kundens behov, at vi egentlig laver den her matchmaking. Så vi har ikke lavet nogen demografisk og geografisk segmentering, men vi har udvalgt nogle segmenter her, hvor vi kan se, at det er der, hvor vi allerede i dag
skaber noget værdi, og så er det dem, vi har allokeret nogle ressourcer til at blive dygtigere til at finde ud af, om det kunne være interessant for os. Niels, er det svar nok? Har du brug for en uddybning? Ja, jeg tænker bare, hvis man går ind i et nyt marked, hvis der så er en lang række retailbutikker, men hvis de har en anden need-behov i en bestemt demografisk geografi, kunne det godt være, at man ikke bare kunne tage den en til en fra et andet kulturområde. Det forstår jeg lidt need til stedet for type af virksomhed. Mm. Men er der et Hvad siger du? Og et uddybende spørgsmål. Ja, altså kunne man sige, at man kunne tage nogle wholesalers og nogle retailers, der rent faktisk havde de samme needs, så man bondede det sammen, hvis man skulle ind og kigge på et nyt marked, frem for bare at kigge på industrien, de er i dag? Det kunne man helt sikkert. Noget af det, som vi har sat op som en af vores aller vigtigste parametre, det er, at de må gerne have kendskab til sourcing, fordi så forstår de kompleksiteten i sourcing. Og så skal det være beslutningstager, vi snakker med. Fordi ellers så bruger vi simpelthen alt for mange unødige ressourcer på projekter, som oftest aldrig bliver til ordre, for at være helt ærlig. Så det er rigtig meget på baggrund af, forstår de sourcing, og forstår de kompleksiteten i sourcing, så ser de også værdien i det system, vi bringer. Og så skal det ligeledes være beslutningstager, vi snakker med. Og så kan det godt være en wholesaler, eller en retailer, eller en e-commerce, for det, ja, for den sags skyld. Og så lige et sidste spørgsmål. Har I oplevet større hiccups her de sidste 6-8 måneder efter covid er indtrådt i verden? Eller har I været synskade kørt? Vi har faktisk oplevet en rigtig stor stigning i ordre, både i vores pipeline, men også i nye projekter. Og det skyldes, tror vi selv, en rigtig, rigtig stærk repræsentation ude i de lokale produktionsområder, fordi at vores kunder ikke har mulighed for at rejse derud, og ikke har mulighed for at afsøge nye sourcing-muligheder. Så vi har faktisk oplevet en rimelig god stigning, uden at jeg skal, ja, sætte flere år på. En fornuftig stigning, ja. Men du ser glad ud, så vi tror på, at det er stor. Du havde også et spørgsmål. Ja, og det, hvis det er, I skal prioritere jeres forretningsudvikling, du snakker om nye lande, hvad med at kigge indad? Kig på de eksisterende forretninger, I har, og ekspandere der mere voldsomt. Er der mulighed for det? Det er der bestemt. Vi har en terminologi i Danmark og en strategi, der hedder øget share of wallet. Mm. Det betyder, at vi gerne vil vækste vores eksisterende top 50 kunder. I de top 50 kunder, som faktisk er top 65, for at være helt ærlig, der ligger der en ikke uvæsentlig 60-cifret million beløb, vi kan lægge til omsætningen. Mm. Og der har vi vores kerneforretning og vores eksisterende team, som er 100% allokeret til det. Men vi er i den heldige og gunstige situation, at vi har nogle frie ressourcer og noget fri kapital, vi kan kaste efter det, vi kalder new business. Mm. Og her er muligheden for at lave en mere divers sourcing, som også hjælper vores eksisterende kunder, men dermed også gå efter nye kundesegmenter. Mm. Så et spørgsmål mere. Der står i materialet, at I lægger en profit på 10% / 3%, hvis det er i EU. Er det meget sådan fix and final? Fordi at jeg kunne forestille mig, at der vil være områder, der godt kunne trække lidt mere profit. Det er der ingen tvivl om, Leif. Danmark, vi er en toplinjedrevet virksomhed med en lav marken, fordi vi er en sourcing-handelsvirksomhed, men vores sourcing-setup er rimelig fast indtil videre, fordi vi vil ikke tjene penge i sourcing. Vi vil bare dække omkostninger, der er forbundet med sourcing, hvor det kommer an på, hvad er det for en værdi, vi bringer på salgssiden, altså ud mod kunderne, og den service, de har brug for, der kan variere lidt i forhold til vores dækningsgrader, alt afhængig af, hvad for en service, de har behov for. Så, ja, så sourcing skal dække omkostninger. Ja, det er det, vi har sagt. Ja. Tak for det. Per, du kom med nu. Du var i gang med et spørgsmål for lidt siden. Ja, og jeg ved jo så ikke, om det er blevet stille i mellemtiden, men det, jeg godt vil spørge om, det er, for de forskellige områder eller muligheder, I har, har I udarbejdet en SWOT-analyse, hvor I egentlig har fået fokus på, specielt også, hvad er jeres risici ved at vælge den ene løsning frem for den anden? Ja, det har vi. Vi har en god dialog i øjeblikket med blandt andet Udenrigsministeriet og på de forskellige ambassader i de lande, hvor vi overvejer at åbne, hvor vi er inde og vurderer på baggrund af
kultur, lokale arbejdsforhold, hele den infrastruktur, der egentlig er bygget op, kontra de ressourcer, vi som virksomhed skal lægge i og bygge op i det pågældende land. Så oftest har det været sådan på baggrund af en kundeforspørgsel eller en kundetrend, lad os sige ud mod et givet land, lad os sige Sri Lanka, for at komme et eksempel. Jamen har vi så taget den forespørgsel og drevet hen mod sourcing og vurderet i samarbejde med dygtige fagfolk, synes vi, hvorvidt der har været mulighed for at åbne i et respektivt land eller ej. Og der brugte vi også blandt andet i Mexico, da vi startede der, Udenrigsministeriets ambassadens hjælp til at få startet op. Og et tillægsspørgsmål, har covid-19 lært jer et eller andet, eller har der været et eller andet, som har begrænset jer i forbindelse med det her? Covid-19 har klart lært os, at vi troede rejseaktivitet var ekstremt vigtigt. Det må vi bare sige, det er faktisk mindre vigtigt, end hvad vi troede, fordi at vi er så stærkt repræsenteret lokalt. Det har også lært os, at det, at vi har en transparent forsyningskæde, en transparent supply chain, gør, at vi er meget troværdige overfor vores kunder. Så det vil sige, at vi behøver ikke være fysiske til stede fra salgskontorene ude på fabrikkerne, så længe vi har en Dymark-medarbejder derude, som kan være kundens øjne og ører lokalt. Det giver os utrolig meget troværdighed, og det har blandt andet været med til, som jeg nævnte kort tidligere, og giver os en spændende upside inden for de sidste 6 måneder. Jeg synes, vi skal stoppe spørgerunden her i første omgang, for også at komme i gang med diskussionen. Martin, du bliver lige hængende, så vi kan se dig. Du kan godt slukke din mic, men det kan jo godt være, at vi lige vil stille dig spørgsmål igen, så åbner vi bare for det. For jeg tænker, det vil være rigtig sundt, at vi nu her i panelet lige får diskuteret de to emner, som der er blevet sat til debat. Dels deres sourcing-strategi. Vi har hørt om den her fordel, der er ved at være lokalt, og vi har hørt om fordelen ved at centralisere det. Hvordan skal det se ud? Og samtidig overvejer man en fornyet segmentering af kunderne. Ja, de to ting hænger jo sammen, og man kan ovenikøbe og skal der vente om, og så sige, skal det være kunderne, der er styrende for, hvordan sourcing setupet kommer til at se ud? Det kunne jeg godt tænke mig at høre jer om. Men det er jo en virksomhed, der har styr på sourcing, og de ovenikøbet digitaliserer den, så kunderne er med i sourcing-processen. Det er godt gået, og det næste er så, okay, kunderne, hvordan skal de segmenteres? Men jeg vil egentlig, I må rigtig gerne tale om de to emner sammen, for jeg ser, at de hænger rigtig meget sammen. Så det er okay at blande dem sammen her i diskussionen. Men er der nogen, der har nogle åbningsbud på det, der er blevet sagt, og hvordan skal det se ud fremad? Ja, Kim? Jamen, altså, ja, der er ingen tvivl om, at de er rigtig, rigtig dygtige til sourcing. Og når de så ovenikøbet på toppen af det siger, vi skal ikke tjene penge på sourcing, det skal bare virke. Så er vi jo tilbage til, at vi skal have defineret, hvem er det så, vi skal source til. Og det er der, hvor jeg faktisk er lidt enig med Niels' kommentar tidligere. Kunne man se en anden segmentering end de klassiske retail, wholesale osv.? Er der sådan nogle megatrends? Er der nogle, både i markedet, men også blandt de 65 kunder, som Martin nævner, som gør, at vi måske skal se på det på en sådan måde, så vi bliver mere pull end push i den forstand, at kunderne har jo nogle trends, der gør, at de måske er værd at forfølge, for de har styr på maskineriet bagved, og hvis kunderne så tegner pludselig en ny tendens, så skal man være mere agil i salgsledet. Om det så, og det er så min sidste kommentar, om det så betyder, at man skal være til stede i flere lande, så man kan source endnu mere eller ej, det synes jeg er to vidt forskellige problemstillinger, fordi har man råd til at være flere steder, hvor det giver mening, og der er en business case, der makes sense, absolut. Men salgsledet skal måske være endnu mere agilt. Men Kim, netop, altså Christian, jeg kommer lige tilbage til dig, men netop situationen, hvor at vi lader os styre af trends frem for brancher eller segmenterede kunder, kan jo have meget direkte indflydelse på, om man så rent faktisk skal være til stede lokalt, eller det rent faktisk kan betale sig ikke at være det. Altså den vinkel skal med. Ja, lige præcis. Okay, Christian. Ja, det var lidt i forlængelse af det der også, altså så at sige, det lyder meget interessant, men så går fokus med dem på salgssiden over og skal være mere kigge på trends, og hvor sker det, hvis de ligesom skal være med til at trække kunderne til at vise noget nyt, eller se noget nyt, eller se de nye trends. Er det de skal komme med, så eller som virksomheden skal komme med, er det I tænker på der?
og ja, det bliver bygget op med salgssiden bagved, eller sourcing-siden bagved. Den har de jo allerede klart, der hvor de er i hvert fald. Kim, har du en kommentar til det? Ja, ultra kort, så tænker jeg, altså en ting er, hvis man forestiller sig en marketingfunktion, som både kigger på megatrends blandt forbrugere, men måske endnu mere relevant, fordi det er her nu, sourcing de laver, ser på, hvad rører der sig i de her, lad os bare sige 65 virksomheder. Hvad er det for noget nyt, slutbrugeren kommer ind og beder om? Kan man tegne noget der, og så vende den tilbage og sige, jamen så må vi hellere komme til Sri Lanka og starte noget op nu, for om 2 år, eller hvis der overhovedet går så lang tid, det tror jeg Martin har en mening om. Men hvis der lige pludselig viser sig, at nu er det ikke stående træner fra Kina, nu er det krigander fra Taiwan, ikke? Altså, så man kan sige, hvis man følger med i, hvad der rører sig af forbrugertrends, men også i retail wholesale trends, så kan man måske agere endnu hurtigere med den sourcing setup, de har. Per har en kommentar, og så er det Niels bagefter. Ja, altså, og det er tråd med det, der lige er blevet sagt. Jeg har lige været ude og interviewe en virksomhed, som har, som gør det, at de dels så har de selv nogle holdninger til, hvad er det for nogle trends, der sker i markedet. De har nogle designere, men de inddrager rigtig meget slutbrugeren i, hvad er det, de lægger vægt på. Det er så kun inden for en meget spinkel sortiment, men det, der er vigtigt, det er, om den skal være rød eller grøn. Og der tager de altså slutbrugeren med ind i det som en led, når det er, at de finder ud af, hvad skal trenden være, hvad er det, de skal have. For det kan ikke hjælpe noget, at der sidder en designer, som har set et eller andet spændende i Frankrig, og så synes man, at hele verden skal eje det, hvis det er, det slet ikke er stilen i hele verden. Niels? Jamen altså, jeg tænker, det gælder om at være ekstremt forbrugerorienteret, drevet, også sin sourcing-del, fordi om man skal være lokal eller global i sin sourcing, det handler lidt om, hvad er det kunderne efterspørger. Så selvfølgelig ved jeg godt, der er noget med leverancesikkerhed, og der er noget med risk management. Og så er selvfølgelig noget med omkostning på at få varerne hen. Men jeg ved for eksempel, der er i Norge, der er der en møbelvirksomhed, hvor brugeren går ind, og så kan de simpelthen som puslespil sidde og sætte møbler sammen, og så faktisk generere en ordre på det der. Og det kunne godt være, at man sådan i det her online, som bliver mere og mere, at man hjælper sine trendforskere inde i virksomheden, og lader dem sidde og ligesom finde, hvad er det rigtige i det næste, og lader kunderne til at komme ind og hjælpe med at prikke lidt til nogle ting derinde. Det vil kunne give et præg om, hvor man behøver at være hen på sourcing-siden også, tror jeg. Jeg skal lige have en kommentar fra live. Du havde lige en markering, men live øjeblik. Jeg vil godt lige lade okay. Og kommentere det her med forbrugertrends. Bare lige et kort øjeblik, når live er færdig, for jeg ved, du har nogle holdninger til det. Leif, værsgo. Ja, jeg kan egentlig kun bakke op omkring de kommentarer, der er kommet omkring salg marketing siden. Det, jeg gerne vil berøre, det er mere det her, om I skal ekspandere ind i flere nye lande. Og jeg vil sige, at erfaringen, den viser, at det at være lokal, det har utrolig stor betydning. Og jeg vil egentlig formode, at COVID-19 har underbygget, at den lokale tilstedeværelse, at den betyder utrolig meget. Så der er ikke noget tvivl hos mig, at de skal gå efter at være mere og mere lokal, også fordi at jeg føler med det, vi har hørt og det, vi har set i præsentationen, vi har modtaget, der føler jeg, at I har en stærk struktur, I har en stærk IT-struktur. Jeg føler også, at I har en stærk CSR-struktur. Om det sidste er rigtigt, det skal jeg dog måske stille et spørgsmålstegn ved. Fordi at det at være lokal, det er der store fordele ved, men der er absolut også nogle risici ved det. Vi ved, hvad det er, der kan foregå, specielt i de lande, som vi tænker på. Så det skal være et meget, meget stærkt strukturmæssigt setup, som I går ind med. Men jeg vil helt klart gå efter at være mere lokal. Tak, Leif. Martin, er du ikke lige så at komme på banen kort øjeblik i forhold til det her med forbrugerstyret udvikling? Jo, bestemt. Der er ingen tvivl om, Leif, også, at det lokale har virket for os, og det er både sourcingmæssigt, men det er især også salgsmæssigt, da vi både har kun salgskontor i Danmark og i Holland og i USA, og det har styrket vores salg voldsomt. I forhold til forbrugerdelen,
vi er mindre drevet af forbrugertrends i vores virksomhed. Vi har vores egen marketingafdeling, både i Europa og i Nordamerika, som udvikler på baggrund af kundens ønsker. Men vi arbejder på nuværende tidspunkt ikke i segmenter, som er trendsetter. Vi arbejder mere med trend followers. Så ofte så er det sådan, at mange af vores kunder i princippet får deres inspiration fra, lad os sige, interiørvirksomheder, boligmagasiner, forskellige Pinterest, forskellige steder fra. Og så kommer de til os og siger, hey, vi har en idé om, at det er det her, vi godt kunne tænke os. Kan I hjælpe os med at skabe det? Godt, Martin. Det var det, jeg lige havde til at sige, fordi det var nemt at fortælle mig før. Så rent faktisk er kunderne med til at pege på trenden hos forbrugeren, fordi de følger med. Så det er sådan, I har en forlænget arm der. Lad os bare lige få nogle kommentarer. Kim, det var dig først, og så Niels bagefter. Ja, altså nej, men nu svarede Martin jo sådan set på det. Meget fint, så jeg falder bort igen. Værsgo. Jeg synes også, at der er svar på det. Jeg kunne godt tænke mig at skifte lidt spor, hvis jeg må. De beskriver selv, at det her med at åbne op mere lokalt, der er noget med noget HR, det med at få de rigtige folk. Og der er ingen tvivl om for mig, at jeg er lidt enig med Leif i, at det nok skal være mere lokalt fremadrettet. Men jeg tror, der skal investeres i at finde ud af, hvordan man får de rigtige folk underground til at styre det. Nu har vi selv en virksomhed med kontor i rigtig mange forskellige lande på tværs af Asien, Europa og Nordamerika. Og noget af det, som vi altid kigger efter, er at få den rigtige person ind til at starte med at lede det. Det er unikt at lande den rigtige person. Altså den rigtige menneske, og så det rigtige pricing. Det er de to parametre for mig, der gør forskellen tit og ofte. Så der skal investeres i HR, hvis de ikke har styr nok på det i forvejen. Det er ikke sådan en kritik, men det er bare det, jeg læser ud af materialet. Men Niels, det er også det, som Martin påpeger i materialet, at det dels er en udfordring, men det er også vigtigt. Ja. Hvad er jeres erfaring med at finde de rigtige folk? Hvad gør I? Jamen, dels så ved vi, har vi lært på den hårde måde, at ledelse er meget forskellig fra forskellige regioner i Asien, til Mellemøsten, til Europa, til Nordamerika. Så vi tilpasser den søgning, vi søger efter lokalt, og vi er gået fra at have tidligere meget danske chefer rundt omkring i verden til at have meget mere lokale chefer, fordi det giver en bedre forankring med de lokale medarbejdere, med det lokale samfund. Og så skal man finde en bro imellem det danske hovedkontors kerneværdier og så den måde, man leder på, fordi for eksempel i Asien er det meget mere diktering af, hvordan tingene kører. I Nordeuropa, der kan vi godt lide at snakke om tingene, og i USA, der er en formel magt ret stor, selvom den er mere uformel, end er i Asien. Så det er sådan med at få bridget de to sammen, den danske ledelsesstil og værdier, og så finde en lokal chef, der kan connect, men stadigvæk dække det lokale marked. Det er jo blandt andet set en stor succes på nede i Spanien. Vi har fået en meget dygtig spansk chef, fordi det spanske marked er meget svært ledelsesmæssigt, men han kan connect med det, samtidig med at connecte med de værdier, vi har som global virksomhed. Det er en af wins til at lave det. Men lokale chefer vil jeg anbefale. Mange tak, Niels. Kim, du markerede. Har du? Ja, og jeg er meget enig i det, Niels siger. Og så har jeg tillægsspørgsmål til Martin eller dig, Kim, hvis du kan svare på det. Fordi jeg mener, nu har vi forståelse for, hvor der er et setup allerede lokalt, hvis der skal startes et nyt op. Er det så en chef og to medarbejdere, eller er vi ude i noget større? Uanset hvad, så ja, HR-ressourcen er vigtig, så man kan få forankret den DNA, som allerede eksisterer. Men hvor stort et headcount-træk er der, hvis man skulle starte op i et nyt sted, sidder jeg lige og tænker højt. Det er meget til at svare på, det kan jeg ikke svare på. Ja, meget gerne. Når vi har startet de andre steder, så har vi startet oftest med det vi kalder en sourcing-chef og en quality controller. Så oftest to personer. Og så bygger vi så på derfra. Og det er fuldstændig rigtigt, at personen, altså lederen, er alfa og omega til, at det her det bliver en succes. Og i dag der sidder vi 110 mand i virksomheden, og der er kun én dansker udsendt. Og hun var udsendt, før vi overhovedet åbnede i det respektive land. Så ellers er det kun lokale, der styrer det. Okay, Martin, tak for det. Per, Fransen. Og så kunne tillægsspørgsmålet til dig, Martin. Har det været en succes, eller har I oplevet problemer eller udfordringer med det? Det kan du komme tilbage til. Men kan man gå skridt videre? Det har jeg set i en underleverandør til møbelindustrien, som er dels i Polen og dels i Kina med produktion, fordi det er derude, at møbelfirmaerne er.
at der har de endda været inde og give de her nøglemedarbejdere eller ledende medarbejdere ejerandel for at få dem til at committe sig endnu mere, så de kan se, at der er. Og det kunne jo måske være skridtet videre, og jeg ved ikke, om det er et issue, men jeg har set det i nogle andre situationer, at det har været en stor succes. Men Per, det er lokale ejerskab i det lokale etablerede. Ja, ja. Men altså, den kan Martin notere sig. Jeg vil ikke have hans reaktion på den lige nu, men nej. Altså, det er en mulighed. Christian, du markerede lige lidt tidligere. Er du stadigvæk? Ja, men det var egentlig bare lidt follow op på om de skulle sprede sig eller være mere centralt, og der tror jeg, der blev bare lidt, ja, jeg er enig i, at de skal sprede sig, men jeg tror måske, at de skal kigge videre end Asien kun, og så sige, vi skal være mere lokalt forankret der, hvor vores kunder er, fordi jeg tror, det er en af de store megatrends, vi vil se med de her UN-mål om mere grønt og bæredygtighed, så for Nordamerika, kig Nordamerika, Sydamerika, for Europa, kig Østeuropa og lignende. Niels, du markerer? Jamen, jeg sad og tænkte lidt på, at det var lidt udspring af det, Per sagde. Hvis man virkelig vil have meget vækst på salgsdelen, kunne man forestille sig, at man gik over en franchise model for at få endnu mere initiativ i et nyt marked fra franchise-tager. Og så har man selv som kerneydelse sin sourcing-del, som er jo den, man er klart stærkest på, som jeg lytter mig til. Så, det var altså, måske en tanke værd. Ja, altså det er, skal jeg sige, små kloner af Dymark rundt i verden, der er franchise-tager på, og så supporter Danmark hele infrastrukturen. Ja, så deles man måske lidt om noget risiko i forhold til investeringens størrelse og sådan noget. Det er også noget af det, vi ser det danske retail-marked i dag. Jeg tror, at det er Europa, der er ved at rulle noget ud, hvor de prøver at få flere frie købmænd til at investere, men så tager de lidt af smerten, hvis investeringen ikke helt når hjem med det samme, som man havde håbet. Men jeg tænker i hvert fald, hvis man vil have skrald på sin omsætning, så kunne det være en vej at overveje. Men det er også, du bygger videre på Per Fransens tese om, ja, at have ejerandel. Ja, fordi det er jo en endnu større del end en almindelig bonus eller incentive program, kan man sige, ikke? Og det vil give i hvert fald et større buy-in fra en lokal leder. Og hvis man er så stærk på sourcing-delen, så tænker jeg, hvis man kan lande det rigtigt, så tror jeg, der kan komme rigtig meget skrald på omsætningen. Mere end de her 100%, de snakker om på væksten. Tak. Kim, du markerede. Ja, og det, jamen, jeg tænkte også lidt i, hvad er målet egentlig? Er det en salgsacceleratorøvelse? Og hvis det er det, så kunne franchise-modellen være en mulighed. En anden mulighed kunne jo være, at man overvejede at få nogle flere sælgere på landvejen. Fordi det lyder som om, at kapacitet ikke er et issue, samtidig som, og det er sådan et spørgsmål til senere, det behøver ikke være lige nu, men hvad har vi at lage af kapacitet derude? Men lige modsat det, som du faktisk sagde, Niels, så tænker jeg, jamen FN's bæredygtighedsmål, ja, eller hvem der nu var, sagde det, tror jeg, for dig, men ja, vi skal være lokale, men vi skal også hjælpe lokalbefolkningen i at blive bedre til at bedrive forretning, så der er sådan lidt der er en win-win, uanset om vi gør det ene eller det andet. Men for mig lyder det som om, at der er et eller andet, et usagt mål omkring, hvad skal vi have vækst, salg, eller vækst i salget, og det kunne måske også være med til lige at skyde skarpt på, hvad det så er for en vej, vi skal vælge fremadrettet. Okay, vil du være, Kim, jeg giver lige Martin lov til at komme på for at kommentere det. Jo tak. Vækst i salget, ingen tvivl om det. Vi skal bare være sikre på, at når vi går ind og giver vores salg og gerne vil skalere den, at vi så har vores sourcing-apparat med. Fordi der er ikke noget værre end, at hvis vi giver salget af sourcing, så vælter. Så det er en øvelse i at sikre sig, at vores supply chain og vores sourcing helt sikkert kan følge med på de forespørgsler, der kommer. Men meget nysgerrig på at høre, hvilke initiativer der kunne være til at booste en eventuel toplinje. Vi har, skal det lige hurtigt siges, på nogle af de kontorer, vi har rundt omkring, også på salgssiden, har vi minoritetsejere, netop for at sikre sig, at der er noget ejerskab, og der er noget engagement på de lokale markeder. Men en model, hvorpå at man kan komme ind og booste toplinjen endnu mere voldsomt, kunne være utrolig spændende at høre noget mere om. Godt. Christian markerede først, og så er det live bagefter, og så er det Per. Jamen lige for eksempel på den del, der kan man sige, at der er to ting, som jeg synes, at de har ikke meget e-salg endnu, eller salg gennem online.
kunne man have sit eget brand online, som også kunne så, hvis man kunne gå ud og præsentere til andre, det behøver ikke nødvendigvis være i Dymark-navnet, men i et eget brandnavn. Og så salg nye markeder. Altså, I er repræsenteret i mange af de her lande, laver I også salg der, altså lokalt salg, hvor man kan ligesom sige, I har hele den her CSR-organisation og sourcing-delen. Kunne der være nogle muligheder i nogle af de lande til noget salg også? Nu siger du, Kina er i gang, men der er også andre, kan man sige, store markeder. Indien, det kunne være Kina til Indien eksempelvis. Ja. Jeg vil godt lige undgå at få Martin med for meget i diskussionen. Altså, det du siger der, er det en potentiel konkurrencesituation i forhold til de kunder, der er i dag? Det kunne det potentielt være, ja. Men det er også det, at man skal kigge på, hvor får man den større marken hen, ikke? Altså et eller andet sted, kan man sige, wholesaler, vi ved nok alle sammen, wholesaler i dag på et eller andet plan, får det sværere og sværere, ikke? Du skal hen, hvor der er en større margen, så kan du også bedre begrunde med, at du har de omkostninger, du har. Jeg ser ikke nødvendigvis, at du kommer ind og konkurrerer fuldt on med de samme kunder, selvom du kan bruge noget af det på et private brand. Jeg kan godt se, at de to kunne gå ved siden af hinanden. Ja. Tak. Leif først og Per bagefter. Ja. Det, jeg sidder og spekulerer lidt på, det er, i hvilken udstrækning, at I har været igennem en proces, hvor I kigger på jeres produktpalette. Fordi det kunne jo godt ske, at det ville være en god idé at kigge på produktpaletten med henblik på at få lavet en oprydning, for at definere, hvad er jeres core produkter, hvor er det I er virkelig stærk, og de core produkter, det skal selvfølgelig også være nogen, hvor det er, at I ser muligheder for yderligere afsætning. Og de yderligere afsætning, det kunne så godt være, at det er ud over de der 65 topkunder, som I har, det måske skal være 130 topkunder. Men gå ud med jeres core-produkter der, og det går egentlig helt tilbage til supply chain, fordi at det kunne også godt, hvis det er, man får defineret, eller I får defineret core-produkterne, så skal I også have defineret jeres core-leverandører. Og core leverandører, det er ud fra flere kriterier. Det er selvfølgelig, at de er konkurrencedygtige. Det er ud fra, det er kvalitet, men også leveringssikkerhed. Hvis det er, at man har nogle virkelig gode leverandører, så kan det absolut godt betale sig at kigge på og konsolidere nogle leverancer hos de pågældende leverandører. Så egentlig sidder jeg og spekulerer lidt på, om I har været igennem en proces, hvor I kigger på en rensning af jeres produkt, palette, og ikke kun snakker home and garden, men måske, jeg kan se, der er mange af meget keramik i jeres billeder. Kigger på, hvad er de produkter, som I er virkelig stærke i, også prismæssigt, konkurrencemæssigt, fokuserer på dem, ekspanderer ud af i markedet, og konsoliderer tilbage til nogle virkelig troværdige, dygtige leverandører. Altså Leif, du anlægger en ny analyse her i faktisk analyseproces i forhold til de to områder, som egentlig også er til debat, sourcing og kundesegmentering, egentlig start med, hvad er vores stars blandt produkterne, og så analysere sig tilbage ud fra det, og ende op med måske en ny vurdering af, hvad er den rigtige sourcing-strategi, og hvad er den rigtige okay. All right, Per. Beklager. Nej, det er okay. Værsgo. Ja. Altså, inspireret af den dialog, som der har været her, så kommer jeg til at tænke på en virksomhed, som ligner jer rigtig meget, nemlig Kvadrat, som det er nogle andre produkter, hvor de også har haft den her udfordring med at definere tingene. Og nu er de i 54 lande, og de har rigtig meget omkring storytelling. Har vi de rigtige leverandører? Lever vi op til FN's 17 verdensmål? Bruger vi genanvendelig plastik i vores produktion? Og om nogen får noget så kedeligt som at sælge bomuld i metermål, så er det jo altså skabt en virksomhed, som i den grad bliver lyttet til på verdensmarkedet. Og det er jo ikke kun tæpper og gardiner, de laver. De laver også møbelstoffer, de laver tasker nu, og jamen, altså, de bruger en masse forskellige produkter til i deres produkter.
eller materialer i deres produkter. Og jeg tror, mit forslag er måske også at kigge ind i sådan en virksomhed og sige, hvad er det, de har gjort helt specifikt for at nå en omsætning på 1,7 milliard og være i 54 lande med leverandør i 54 lande. Yes. Tak for det, Per Christian. Ja, lige kort. Jeg vil også bare lige følge op på til live service, som Daniel blev nævnt. Vi ser i hvert fald fra vores kunder, og det er helt op fra Louis Vuitton og ned efter, der siger, at der er krav til leverandørerne bliver stærkere og stærkere og stærkere. Altså, vi bruger meget mere tid nu på at auditere vores fabrikker, så derfor måske kigge på sin supply chain. Man skal ikke bare gå bredt ud. Find de rigtige. Find dem, der allerede har ordentligt styr på deres CSR og deres intern, i stedet for bare at gå ud og finde en masse nye leverandører på nye markeder. Kim, du havde en hånd op. Har du taget den ned igen? Eller? Nej, jeg vil bare ikke bruge tid på at snakke om det. Jeg tænker lige, en hurtig vurdering kunne også være der, hvor man sourcer, og i forvejen har en QC-person, og man har også en sourcing-chef. Hvis man nu kunne sælge lokalt også, er det helt utænkeligt. Altså, jeg tænker bare, når man alligevel har et setup, så kunne det jo være, at der var high-end selvfølgelig segmentet lokalt, som også ville købe, fordi det netop er en dansk eller en international virksomhed, så var der. Det er i hvert fald en mulighed, man bør afsøge, fordi hvis man vil have acceleration i væksten, jamen, så er nogle af de lande, der bliver sourcet fra, jo helt klart de største økonomier, mål på antal forbrugere i hvert fald. Og hvis man bare tager en procentdel af Indien eller Kina, eller for den sags skyld Vietnam, og kigger på dem, som faktisk har en købekraft, vi kan sammenligne os med, så må der være nogle kunder der siger, åh, det her, det er jo et eksportprodukt, det vil vi lige have med. Det var den ene ting, og så blev det lige kort nævnt før, e-handel. Der er ingen tvivl om, at hvis man har en reel markedsplatform eller e-shop, så vil man kunne generere noget der, men jeg er sikker på, at det bliver der allerede kigget på. Og det sidste, jeg vil sige, det er, at hvis man har for eksempel de 65 kunder i USA, som står for 60% eller mere af salget, jamen klassikeren er, at man kigger på de største, men lige under de største, som måske er 60-70 virksomheder derovre, der vil der måske være 200, som egentlig bare sidder og venter på at skulle blive besøgt. Så der er nogle sådan helt lavpraktiske måder at få accelereret salget på, og det behøver ikke at være flere folk. Der kan være mange måder, man kan få fat i dem på med noget direct mailing og så videre. Yes. Tak. Niels? Jamen, jeg tænkte lige i forhold til, hvordan fører man sit salg, eller tjener mere på sit salg. Nu er Leif inde på det her med produktsanering, og der er for lige gennemgang af, hvordan det ser ud. Men det er det også på produkter, og som Kim siger, nogle gange kan man jo godt have et forholdsvis stort salg til en stor kæde, men de har så meget buying power, at man har en forholdsvis lav DG i forhold til sin cost to serve. Og der kunne det godt være, at man kunne bruge en energi på lige at gå lidt længere ned og se, er der nogle kunder, hvor vi rent faktisk også, uden at få for meget cost to serve ind på omsætningskronen, kan få en væsentlig højere DG. Det behøver ikke flytte så mange procent for, at det kan blive ret profitabelt. Så det, nu ved jeg ikke, hvordan det er skruet sammen der selv, men det er i hvert fald noget, jeg synes, man skal gå ind og lave et eftersyn på, om der er noget at finde der. Det var meget konkret, ja. Tak for det. Vi skal til at runde af om ikke så lang tid, og jeg vil også gerne lige have, at Martin kommer på og kommenterer nogle ting, der er blevet sagt, inden det lukker, fordi det gør det her lige om lidt. Så jeg vil bare opfordre til, at både jer, der er med her online, at I er opmærksom på virksomheder, der kan have brug for sparring i Connect, og er der nogen, der kigger med derude på Briller-stream, husk at tage fat i Connect, hvis det er, at I har brug for sparring, men faktisk også, hvis I kunne forestille jer at sidde med i sådan en sparringspanel, så skal I tage fat i os. Martin, du har hørt nogle ting nu. Vil du ikke lige prøve at... Du får et par minutter her til at kommentere det, og vi kan sikkert måske også nå at få et par kommentarer fra panelet tilbage igen, men bare lige en kort reaktion på noget af det, du har hørt. Jo, tak. Og tak for jeres tid alle sammen. Det har været dejligt at lytte på nogen, som diskuterer ens egen virksomhed og ens egen case. Det er altid spændende. Vi har i Dymark introduceret for nogle år tilbage noget, der hedder et Dymark Preferred Vendor Program. Det betyder egentlig, at man som leverandør til Dymark skal opfylde nogle forskellige krav. Det er selvfølgelig i forhold til compliance, CSR, de her forskellige ting. Og der har vi bygget vores egen algoritme, hvor de hver især får en score. Og jo højere score de får, desto hurtigere får de betaling for deres varer, og desto flere ordre får de også mulighed til at få.
Så vi har bygget sådan et program internt, som egentlig skal gøre, at de et forfordeler Dymark i forhold til andre mulige kunder, men selvfølgelig også lever op til alle de CSR compliance krav, vi måtte have. De leverer deres prøver til tiden, de har levering til tiden, de har lave claim rates, alle de her forskellige ting. Så det er noget, som vi især kan se har boostet vores bagudrettede performance rigtig meget på især logistik og på kvaliteten og på speed især. I forhold til salgssiden, jeg er helt enig med, at sælge det, hvor vi også sourcer, er en fremtidig mulighed for Dymark. Vi har som sagt etableret vores eget salgskontor i Kina nu også, og kigger rigtig meget ind i den del. Det kunne være utroligt spændende. Det er helt sikkert en mulighed på sigt, når vi bliver endnu stærkere repræsenteret i andre sourcinglande også. Fordi at det er klart, at der er en masse købekraft derude, som vi godt kunne gøre gavn af. Så helt sikkert kunne det være en mulighed for at booste toplinjen. Og så kan man sige for vores stol, vi vil utrolig gerne spare og sammenlignes med andre typer virksomheder, som har været igennem samme rejse som os. Det er nogle gange det, man lærer allermest, fordi man nogle gange glemmer lidt at kigge ud af boksen, fordi man lever i sin egen lille niche, og man egentlig synes, man gør det rigtig godt, men hvis der er nogen, der har været igennem enten samme problemstilling eller knækket koden noget bedre, så vil det være utrolig fedt. Og der er ingen tvivl om, at den her virksomhed, som du nævnte, Per, er der helt sikkert nogen, jeg lige vil gå ind og nørde lidt omkring. Ja, og du må endelig se til, hvis det er, at jeg skal hjælpe dig med at få en connection ind der. Det er rigtig, rigtig fint. Mange tak. Det tror jeg gerne, jeg vil benytte mig af. Ja, udnytte endelig det. Er der nogle afsluttende kommentarer fra panelet i forhold til det her? Vi er på i 3 minutter mere. Ja, må jeg spørge i forhold til jeres advisory board eller jeres bestyrelse, om der er nogen, der sidder med de kompetencer, som vi har diskuteret her, eller så vil jeg anbefale, at man måske kigger efter dem til en bestyrelse. Vi har en bestyrelse, korrekt. I bestyrelsen sidder der nogle gode kompetencer. Vi har de senere år haft fokus på, om der kunne være nogle spændende M&A-projekter derude, enten for at booste en toplinje, eller eventuelt for at tilkøbe nogle sourcing-kompetencer. Så den vej igennem kigger vi strategisk på, om vi kan lave en genvej eller en smutvej for at få nogle kompetencer ind i huset, enten på sourcing-siden eller salgssiden. Det, jeg har 2 kontakter, jeg kan sende til Martin offline, hvis der du vil have det, free of charge selvfølgelig, som har siddet i nogle af de sourcing-lande, som måske kan være relevante at tage en snak med. Det er også en af fordelene ved det her udmærket sætte op, at I kan hjælpe hinanden og udvide jeres netværk. Bag hver enkelt Connect-medlem sidder der jo vel nok 500 andre, så hver sag har et kæmpe netværk, og det er bare med at udnytte det. I øvrigt også Connect-medlemmerne imellem. Husk det. Jeg tænker, vi skal til at runde af. Martin, tak fordi at du har været med i dag. Tak fordi du har åbnet døren ind til, ja, som jeg ser det, en succesfuld forretning af en væsentlig størrelse. I har virkelig taget fat på nogle interessante områder, og I har også sat strøm til at digitalisere noget helt essentielt, som mange virksomheder endnu har fokus på og overhovedet få i gang. Så det er rigtig flot gået fra jeres side. Og tak til panelet. Tak fordi I stiller op her fredag eftermiddag. Solen skinner, og jeg håber, I har tid til et glas kølig hvidvin lidt senere, inden I går på weekend. Tak fordi I er med. Tak. Altid en fornøjelse.